det, der er hele meningen, det er jo både at samle, kan man sige, bredden og eliten for den her årgang, få skabt et fantastisk netværk for den her årgang, og så samtidig prøve at forene det frivillige foreningsliv med erhvervsskolerne og erhvervslivet, og det er hele essensen i det her stævne, og vi er super glade for, at der er så mange, der vil støtte op om det. Danmarks ældste klub, velkommen til KB. Giv dem en varm velkomst. Einen warme Grüßen und herzlich willkommen zum SC Schwarzenbeck aus Deutschland. Og så har vi også en rigtig god venner, der er kommet helt fra Norge. Giv dem en kæmpe hånd. Den store klub på Fyn. En stor velkommen til OB! Glæder jer! Glæder jer! Vi får en fantastisk fodboldfest. Husk, vi også er hinandens venner, selvom vi er modstandere. Så fair play, drenge, også til trænere og forældre. Det her handler om at være sammen på en god måde omkring vores fælles passion, fodbolden. Endnu en gang hjertelig velkommen til Uplay Cup 2016. Jamen, vi er jo kommet, fordi det er en af vores gode samarbejdsklubber, Dalum, der laver sådan et flot stævne her for vores U9-drenge, og vi har 4 hold med fra OB. Får du gerne have den? Ja, glimrende, Erik. Hvor er det flot. Fantastisk idé, og det er også noget, vores drenge de ser enormt frem til, det her med at møde hold fra andre dele af landet, og der er endda hold fra Norge og sådan noget har de fået øje på, så super idé, super idé. Godt kommet tilbage, OB! Kom igen, Kasper. Godt spillet, David. Sikke en indsats. Flot spil. En gang OB, altid OB. Hey! Olé! Sådan. Godt, drenge. Men vi har lige en pause. Få lidt at spise. Og få noget sundt at spise også, så det ikke kun er saltstænger. Det er uhyggeligt godt kul af masser af gode fodbolddrenge, men frem for alt synes jeg, at det, der er vigtigt, det er, hvad det her det drejer sig om. Det drejer sig om venskab, om fællesskab, om at have det sjovt og om at dele den fælles passion, vi har, som er fodbold. Okay, kom så, gutter. Kom så, Dalum, kom så! Jamen, ham her, han har fået en lille forstrækning under opvarmningen, som sidder heroppe omkring. Er det ok, det her? Hernede er den meget hård, så jeg forsøger simpelthen at åbne den hernede, så musklerne kan slappe af, så der kan komme blod og energi op til det område, der er lidt beskadiget lige nu. En gang til! Det er stemningen blandt forældre, det er stemningen blandt trænere, og det er stemningen blandt drengene. Altså, de går op i det med liv og sjæl, og det er måden stævnet er bygget op på. Altså, vi spiller en pulje og bliver fordelt ud, så lige hold slutter af. Så det giver en hel masse. Det gør det. Altså, det her det er et sted, hvor børnene skal komme og lege, og hvor de er et frirum mellem det her pres, der er ude på banerne, og forældrene og alt det her. Og så kan de komme ind og få lov til at bare være børn. Jeg har været med som 2007-forældre i 4 år, så det har været rigtig vigtigt for os at få de her verdener til at mødes. Har det været sjovt? Ja. Er det rigtigt? Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Syrien.
Fra Syrien? Ja, og hvilken klub kommer du fra? Klub? Fra Grenaa. Det var et godt sted. Har det været sjovt at spille de her dage? Vi vandt i 4-4. Ja, det var godt. Nu er vi kommet videre til puljen. Kan du nu have gode stævne? Ja. Og så god kamp, når du når så langt? Det er godt. Tak. Vi skal have nogle forbilleder. Vi skal have nogle forbilleder fra et eller andet. Vi skal behandle børn ordentligt. Vi skal inspirere dem. Hvordan inspirerer vi dem? Relationer. Relationer er altafgørende i alt, hvad vi laver. Tillid til andre mennesker. Det er så simpelt. Men hvem tør? Men når I træner, så har I kun et valg. I har kun et valg, og det er at vise, hvem I er. Ind og hjælpe hinanden. Bevægelse. Når der vi har afleveret bolden, så finder I et nyt sted at være. Er I klar, gutter? Ja! Hænderne ind. Hvad kæmper vi for? Tony! For I behøver ikke rende rundt og spille smart eller stå der med store armbevægelser, ligesom jeg gør, og prøve at fortælle hele verden, hvor genialt det ene og det andet er. I skal bare være jer selv. Vi går hernede af, tror jeg. Er det okay? Ja, det er godt. Jeg kan jo fortælle jer hvad som helst, men hvis I tænker, ham det er spejlblank, så er det jo ligegyldigt. Vi kan jo ikke lære nogen mennesker noget som helst, hvis de ikke har lyst. Det er jo ikke lade sig gøre. Altså, så den vej rundt, så har vi kun et budskab. Det er, at vi er nødt til at forberede hinanden på fejl. For fejlen er ikke vigtig. Oplevelsen, følelsen af fejlene er vigtig. Bare pres ham. Og hele vejen. Bliv ved. Christian, kom herud. Kom ud til mig. Ja, han bruger sin krop, han river dig ikke. Han bruger sin skulder. Lad være med det der. Forbliv positiv. Han bruger sin krop. Du må ikke rive i ham. Du skal ikke være ked af det. Brug din energi positivt derinde. Følelsen af fejlene er vigtig. Så det er fokuspunktet. Og så samtidig så synes jeg, at det er rigtig godt, at der er præmier til alle. Der er ikke nogen, der får flere kampe end andre. Der er ikke nogen, der ryger ud efter 3 kampe. Der er ting på børnene. Børnene er fokus, samtidig med udviklingen også er fokus. Det kan jeg godt lide. Hvor er det lækkert! Hvor er det godt! Kalle! Jeg tænker, det er stort. Jeg var heroppe i morges lige at kigge på kampen, for jeg synes, hvordan reglerne var, at kigge lidt på det her. Og jeg mødte jo en masse mennesker, der stod, de var så vildt begejstrede for, hvor godt det var gået. Ikke? Gamle Roald Poulsen, som har været rundt i hele verden og tænkte, hvor er det flot. Prøv at se, Claus, alle de unge mennesker. Når det er de unge, I har gjort et kæmpe stykke arbejde her, der har stået for det arrangement. Så skylder man også, at man har haft så mange gode timer med dommerkarrieren og fodbold altid. Så når nogen der spørger, kan du ikke lige komme og hjælpe med på finalen, så gør man altid det. Du har stemt i Superligaen, ikke? Jo. Mange gange. Nej. Også Messi og Ronaldo har også dømt, kan du tro. Man har jo sommerfugle i maven, fordi man vil gøre det godt, ikke? De forventer, at nu kommer der en, de nok deres forældre måske har set, eller bedsteforældre har set med dem fodbold. Så men ham har de hørt, at han er god nok. Så jeg skal ikke lave nogen fejl forhåbentlig, fordi så vil de nok være efter mig. Vent lidt. Kan du lige gå ned og sige undskyld til ham, ikke? Man går ikke i ryggen på hinanden. Er vi klar? Er det i orden? Det er godt. Vent lige lidt. Er vi klar med den? Sidste kamp, en rigtig flot weekend. Vi har spillet noget fantastisk fodbold. 2 gange 8 minutter til at gøre det en gang til. Er vi klar, drenge? Ja! Super godt. Gå ud og nyd, at vi kan spille på et stadion foran så mange mennesker og få lov til det. Og husk glæden. Hvad kæmper vi for? Fokus! Kom gutter! Kommer det til?
Vi